Optager du? Ja. Hej. Hej. Jeg kan høre det. Er du slemme derude på din forside? Det er jo et har. Hvorfor spiller du ikke det? Fuck et chok. Jeg vil tage. Jeg tager den her stol. Hvad med det her bord? Jeg kan ikke se noget, det føles sådan ud. Det hørte jeg. Gjorde det? Ja, jeg kan godt høre den, men jeg kan bare ikke se det. Jeg kan se Minecraft. Hvorfor kan jeg ikke tage en sofa? Jeg kan tage Okay. en stol. Spil Sims. Bagefter. Har seriøst Lukas ikke stået tilbage? Nu skal jeg lige prøve at til hej til Lukas igen. Ja, Emil, jeg køber brille. Tangkost. Hvad? Tangkost. Emil, jeg laver også skærmdeling. Godt, hvorfor kan jeg ikke det? Lol, kan man seriøst ikke åbne en dør, hvis der er en kost? Du har 39. Det her spil er så skræmmende. Så gå ud af det. Jeg skal spille et eller andet gysseligt spil. Slender. Hele slottet ruster. Jeg skal lige have mine andre briller på, Emil. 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 Hørte du den er bange? Ja, Emil. for Jo, du den jo. også. Det var mig. Nej, det var sådan en... Jeg hørte. Nå, det. Der er noget, der er bange efter mig, fordi jeg har 2 slags briller, Emil. Lol, har du det? Fordi jeg er ekstra briller. My god, you're trying to tip your pussies. Hvorfor så er der ingen server, der er åben næsten? YouTube. Skræmmende spil. Så lad være med at spille det. Jeg har brug for at spille et skræmmende spil. Hvis du går ind på Skype, så kan du se mig med de andre briller. Du kan godt se mig, ikke? Nej. Jeg skal prøve at spille det her lige lidt tid. Fordi der skal jo et eller andet op på YouTube. Jeg vil gerne se det. Emil, så når du er færdig, så læg det ud på YouTube, så hvad hedder den? Og så skal jeg se den. Emil. En
grotte, den her grotte kan jeg ikke lide. Hvis jeg lægger den ud på YouTube, så skal jeg se den. It sure is dark in here. Yes, and there's a good reason for it. But you can light the lamp now if you wish. What's the reason? For the darkness, that is. Stay close. Be careful not to stray. What's the reason? Why is it so dark? Pay attention, Daniel. It's important that you keep going straight and make sure not to stray. Hvad tuder du over næsten? Larm. Så læg den ud på YouTube. Nej, jeg skal ikke være op til. Har vi sagt det? Der er ingen til, hvad der er åbent. På den videre. Jeg går ind på YouTube. Du prøver at skrive Emil. Emil, hvad for nogle YouTuber har du hvad for nogle YouTube-videoer har du lagt ud på nettet? 6. Okay, hvad hedder den første? Prøv lige vent, jeg tager lige mine høretelefoner af. Så 2 sekunder, så kommer jeg igen. Ja. Jeg snakker stadig, men YouTube er pisseskræmmende. Hey! Nå, det er den! Jeg har fundet dig! Emil, jeg har fundet dig! Du Hvad? spiller det der... Hvad? Spiller det der... Nej, det der... Jeg har fundet dig på YouTube. Det der mega sejt spil. Spore. Nå, sport, det skal jeg snart til at filme på et tidspunkt. Jeg skal ind og se dig. Emil, jeg ser dig. Emil, Hvad? har du sådan en blå mand? Nej, jeg har ikke engang optaget det endnu. Har du ikke optaget spore? Ikke før. Hvad er det så, jeg ser på en? Det er en anden, der spiller spore. Hvad snakker han om? Det ved jeg ikke. Det er noget, jeg har hørt det. Så ser jeg en anden en, der hedder Emil Spore. Ej, det er en alligator. Smadrer nogle glas nu. Oh my god, der er en big stor edderkopsgummi. Og han filmer i 31 minutter. Altså 8 sekunder. Til at spille det er så skræmmende. Jeg har lige sådan spillet det før. Er du ikke? Nej.
Nu skal jeg til at egentlig spille sport. Kilometer. Emil! Hvad? Der var en, der snakkede helt vildt højt. Emil, jeg kan godt være, at måske jeg ikke kommer til at høre dig. Okay. Jeg kan godt høre det samtidig. Må jeg ikke? Jeg skal snart til Spilgames. YouTube, Ja? skriv i beskrivelsen, hvad jeg skal gøre her. Lukke. Det er lidt dyrt. Jeg vil lige tilbage i YouTube. Lol. Emil! Spil Sims! Jeg skal finde ud af, hvad man skal. Kan du det? Emil, hvorfor hedder du egentlig Emil Sport? Det ved jeg ikke. Emil! Emil! Hvad? Lad det sige sådan lyd. Det ved jeg heller ikke. Lige den her. That taste, that fragrance, the master's rose. Jeg skal finde et. Jeg ved ikke, hvad man skal i YouTube. Send en video. Hun er oppe i telefonen. Emil, Jeg hvornår tror, det var for denne episode YouTube af Det Skræmmende Spil. Vi ses i næste episode YouTube. Hej.